En bog? Ja, det lyder ikke så meget, men det er nu ikke nogen helt almindelig bog, den. Til hånden. Den bliver købt og solgt. Lånt og forhævet. Stålet og tabt. Op og læst. Og alle, der får fat i den, bliver omgående ofre for den sælsomme trylleri. Mm-hmm. Hvad er det for en bog? Jeg kan gerne se den. Nej, hør nu. Det går ikke. Jo, men hvad er det? Det er kun godt, at drengen har nogle interesser. Ja, selvfølgelig. Men du vil ikke have det. Det er derfor interesser. Hvad er det? Jo, ægteskabet er helligt. Og ukrænkelig. Ja, jamen, jeg havde da heller aldrig kunnet tænke mig. Nej. Gud bevare mig vel. Men nu kan du også bide dig selv i næsen, for nu skal det være løgn. Her skal ikke strikkes. Hvad gør du nu? Jeg går i seng. Alene. Ser du, min dreng, livet det er jo ikke lutter nok. Det er en sump. Det er på mange måder en sump. Fuld af faldlemme og fristelser. Danmarks dejligste fristelser er samlet i denne film. Danmarks mest vidunderlige mandfolk falder for dem på stribe. Alt sammen på grund af den lille, uanselige bog. Med den store virkning. Vil I se den? De skal se den. De må se den. Det er nødvendigt. De må gå ind og se det, selvfølgelig. Det er klart. Værsgo.